Ja, i dag så kaldte jeg mor og Simon. De kaldte jeg undersåtter. Og de var mine undersåtter, fordi mor sagde, at jeg skulle føre vej. Gå nu! Så kaldte jeg dem det undersåtter. Ja, undermåler. Og så kaldte Simon mig undermåler. Tysk. Ja, Ja. det er typisk ham. Og jeg vandrede hele tiden. Jeg vandrede. Og vi vandrer stadigvæk. Og vi vandrer stadig. Og snowboard. Og så kom vi til en sø, der hed Græssøen. Der var græs over det hele på den. Det var underligt. Ja, det var lidt mærkeligt. Og så kom vi til et sted, som jeg fandt, hvor vi kunne spise. Og så sad Simon på klippen, så fik mor dårlige nerver. Ja, så sagde jeg til ham, at man skulle gå ned. Gå ned, Simon, sagde jeg så. Jeg vil ikke have, du sidder deroppe. Så spildte han juice ud på muren, så der kom en juicevandfald. Og så var der en rigtig flot sø, og den var rigtig flot. Og så kom vi til en bro, så var der nogen, som der fiskede. Det er rigtigt, så kom Simon til at træde fiskestangen. Er det ikke rigtigt, Simon? Men der skete ikke noget. Det var dumt. Der skete ikke noget. Den kunne have gået i stykker. Og så vandrede vi og vandrede. Og så også på et tidspunkt i den historie. Så får mor vild igen. Er det ikke rigtigt? Ja, og så på et tidspunkt. Men jeg fandt tilbage igen. Ja, og så på et tidspunkt i historien, så fandt jeg den her pind og den her pind. Og Simon hjalp mig med. Simon fandt den her pind. Og så den her pind fandt jeg. Simon tog den og knækkede noget af den, så den kunne passe mig. Så det var faktisk verdens bedste storebror. Ja. Ja. Det var den video. Ja.